Så, nu fik jeg jo vist dig med sådan en balancevægt, eller mekanisk vægt, er der også nogen, der kalder den, hvordan man kommer frem til de to regler for ligninger. Den første regel, man skal altid gøre det samme på begge sider af lighedstegnet, for at bevare ligevægten, kan man sige. Regel nummer 2 er, at det man gerne vil have som spørgsmål, det spørgsmål man gerne vil have besvaret, kan man sige, det skal stå alene på den ene side, altså ligge alene i den ene skål, kan man sige. For eksempel har jeg sat her, jeg vil gerne spørge om, hvad er x? Så har jeg skrevet, hvad er x lig med? Alt andet, som jo må være svaret, det skal jeg så have over på den anden side. På balancevægten, der havde vi jo 6 blå klodser på den ene side, 2 blå klodser på den anden side, og så havde vi en orange klods, som jeg her har valgt at kalde x. Og bang, så er der straks mange, der bliver bange og tænker, x, nu bliver det svært, det bliver farligt. Nej, jeg kunne lige så godt have skrevet orange klods. Det er ikke farligt. Nu prøver vi at hive fat i, hvad er det, jeg gerne vil nå frem til? Jeg vil gerne nå frem til at finde ud af, hvad x er, og x skal stå alene. Så hvis jeg nu kigger på det, der står på den her side af lighedstegnet og siger, at x skal stå alene, hvad i er det så, jeg gerne vil af med? Jo, jeg vil gerne af med de der plus 2. Og så er det en meget vigtig disciplin inden for ligninger, man så tænker, hvis der er noget, jeg vil af med, så skal jeg jo gøre det matematisk modsatte herover. Så i stedet for, at der står plus 2 her, så vil jeg gerne på den her side herover sige minus 2. Jeg vil gerne fjerne 2 fra den side. Hvis jeg fjerner 2 fra den side, så skal jeg også fjerne 2 fra den her side. Det jeg skriver i den her linje, det er det jeg godt kunne tænke mig at gøre på begge sider. Simpelthen, jeg skriver det her for at jeg bedre kan huske, hvis det nu går galt dernede, så kan jeg huske, hvad var det nu jeg gjorde her, fra den linje til den næste linje. Nu gør vi det, vi lige regner det ud. Her står der 6 minus 2, det giver 4. Og det er lig med x. Dem kan vi ikke gøre så meget ved. De bliver ikke påvirket af de der. Sådan der. Og så står der, at vi havde 2 blå, men dem har vi fjernet igen. Så der er ikke nogen blå tilbage. Væk med det. Så nu står der 4 er lig med x. Men det var jo ikke det, læreren spurgte om. Læreren spurgte modsat, hvad er x lig med? Og nu kommer der lige en lille video med den der mekaniske vægt, der lige viser dig, at det er faktisk ikke så svært. Grunden til, at jeg lige viser det her, det er, at nogle gange, for eksempel hvis det er en ligning, så siger nogle elever, jamen læreren vil ikke have, at spørgsmålet står herovre. Nej, læreren vil have, at spørgsmålet står herovre. Så skal man jo huske med sådan en vægt her, den beholder jo balancen, også selvom man gør sådan her. Kan du se det? Så omkring et lighedstegn, så kan man altid bare bytte rundt. Simpelthen, bare gør sådan her, ligesom jeg lige gjorde. Til hvordan man nu gerne vil have det. Og tit, så vil man faktisk gerne have, at spørgsmålet, eller x'et, at det står herover på venstre side, som når man skal løse en ligning. Så derfor, så bytter man selvfølgelig bare rundt. Så man kan selvfølgelig altid, når der er balance i vægten her, så kan man altid bare bytte rundt på, hvad der er i de to skåle. Det var bare det. Så, nu har du set en video med den mekaniske vægt, at man kan faktisk bare bytte rundt på de to skåle, eller vi kan også sige det på den anden måde, bytte rundt på det, der står omkring lighedstegnet, så længe vi flytter på begge dele, og det hele er det, der er på begge sider, ikke? Så alt, hvad der er på den her side af lighedstegnet, kan jeg flytte det over, hvis jeg tager alt på den her side af lighedstegnet og flytter det over. Nu har jeg taget alt, hvad der er på den her side af lighedstegnet og flyttet derned. Nu tager jeg alt, hvad der er på den her side af lighedstegnet og flytter herned. Og så står der, x er lig med 4, 2 streger under, læreren er glad, læreren kan se, hvad du har gjort. Okay, du trækker 2 fra på begge sider. Super fint. Om det så hedder x, eller på en mekanisk klods orange et eller andet, det er fuldstændig lige meget. Der er bare et spørgsmål, vi gerne vil have svar på. Og det her, det er en god måde at gribe det an på. De 2 overordnede regler. Skriv ned, hvad det er, du gør på begge sider. Og husk, det er lige meget, hvordan det vender. Du kan altid vende rundt på de 2 skåle, eller alt, hvad der er. Så længe du tager alt på den ene side, og alt på den anden side, og bytter rundt på det, så vil der stadigvæk være balance. Det var det.